Hej, jeg er Brian fra Greenline. Jeg vil fortælle dig lidt om de her små ventilatorer og varmeblæsere, som vi har fra Meeco. De hedder MotionEye, og det gør de, fordi de har en lille bevægelsesføler, som gør, at den faktisk tænder på bevægelse. Men det vender jeg lige tilbage til. De små varmeblæsere, de findes i tre farver. Den hvide, som jeg har her, og en sort og en rød. Så kan du selv vælge, hvad du mest er til. De er altså ret smarte, fordi de fylder ikke særlig meget, så de kan nemt stå i soveværelset eller under dit skrivebord, hvis du har brug for det, på en kold dag eller måske en varm dag, hvor du skal have ventileret luften. Men lad os lige komme tilbage til, hvordan den egentlig virker. Bagpå sidder der en hovedafbryder, sådan så den ikke står med standby-forbrug i lang tid. Der er en on-knap, og så kører vi på fuld styrke som den første indstilling. Herefter kan jeg så vælge den lave eller mellemtrinnet på 900 watt. Fuld styrke er 1800 watt, så der er altså varme nok i den her lille fætter her. Der er også en timerfunktion, og den skal lige forklares, fordi den består af tre symboler, 1 time, 2 timer og 4 timer. En kombination af de her giver altså op til 7 timer, og det vil sige, jo flere gange jeg trykker her, så starter vi på 1 time, 2 timer, 1 plus 2, 3 timer, 4 timer, 4 plus 1, 5 timer og så videre indtil alle tre er tændt, og så har du en kombination, som giver 7 timers drift. Og så slukker den selv, når den tid er gået. Det er også lidt smart, så slipper du altså for, at den sover bare kører derudaf unødigt. I kombination med den her sensor, bevægelsessensoren, så vil du altså have en drift i 7 timer, når du kommer og går fra den. Og så slukker den igen, og så tænder den igen. Ret smart lille produkt. Jeg kan også slå det hele fra, og så bare sætte den på ventilation. Og så kører den simpelthen kun og cirkulerer luften her. Nu kunne I måske høre, at bevægelsesføleren her, den tog over, fordi den fungerer nemlig altså, når der er bevægelse. Den står ikke og bruger noget strøm. Den slukker automatisk efter 1 minut, når der ikke sker noget i nærheden. Det synes jeg er ret smart, fordi det er ikke sådan det mest normale, man ser på en varmeblæser i den her kategori. Jeg kan lige slukke den en gang her, fordi bagpå, og det synes jeg også er lidt smart, der sidder der et filter. Det er faktisk sikret med en lille skrue først, så man ikke bare lige kommer ind i nærheden af den. Men filteret, det kan støvsuges, for sådan en varmeblæser, hvis den har stået i om sommeren og samlet støv og så videre, så lugter den altså ret kraftigt når man starter den op. Så skal man, det skal man lige være klar over, men så kan man altså rense filteret her, og så slipper du for det, og den tager altså også det værste støv og så videre. Den har også en indbygget væltesikring, og det gør, at hvis den skulle vælte tippe, så er der en lille kugle inde i, som bevæger sig væk fra et kontaktpunkt, og så slukker den altså af sig selv. I det øjeblik, at jeg rejser den op, så starter den ikke af sig selv, og det er jo selvfølgelig en sikkerhedsfunktion, så skal du lige hen og bede den om at starte igen. Den her lille varmeblæser og ventilator, hvis du har brug for det, den fås på greenline.dk, altid med gratis fragt. Tak fordi du så med.